Nu. Så kører vi. Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle jer. Mette, hvad er det? Jeg har taget kassefiler. Mener du det? Ja. Mette, er du seriøs? Er du seriøs nu? Ja, hvorfor skulle jeg lyve om det? Mette, hvad er det her? Vil jeg jo ikke fortælle? Det forstår jeg simpelthen ikke, at du gør mod os. Mette, vi skal på hospitalet. Du skal ikke røre mig. Mette, vi skal på hospital, for du har taget kaspiller. Hvad er det så? Michael, kom herind. Michael! Ja, så skål. Læg dig lille hund. Michael, kom herind nu! Mops indberetter ikke sig selv. Michael, kom nu! Michael! Michael, din datter har taget et glas piller, kom nu herind! Er du sikker på, at det ikke er bare de der tic-tac, hun altid går med sådan? Jeg mener det seriøst. Kom nu, Michael. Og hvis jeg får en rykker, ikke? Så bliver vi sat 2.000 tilbage. Det synes jeg ikke, vi har råd til det nu. Hvad er det nu noget? Ja, det gør vi. Hun har tømt et pilleglas. Jeg tror ikke, vi gør noget som helst. Mener du det? Ja. Men helt ærligt, mand, er du Nej, hun tænker altid kun på sig selv. Igen og igen, og det her, det vil vise det. Vi gør ikke noget. Prøv her. Markus var ikke vores skyld. Det var en ulykke, og der var ikke nogen, der havde set det komme, okay? Så det kan vi ikke sammenligne med. Prøv lige at tænke på, hvordan det kommer til at se ud, Michael. Ej, det kan vi ikke gøre. Vi bliver simpelthen nødt til at ringe efter hjælp nu. Nej, okay. Ja, jeg ved, hvad vi gør. Vi venter. Jeg tænker 10 minutter, så må det være rundt i kroppen på hende. Så kan vi ringe. Fordi det kunne lige så godt være, at du bare var kommet hjem, og så havde fundet hende. Og om 10 minutter, så er der ikke noget at gøre. Og så er der ikke nogen, der lægger mærke til det. Så er der ikke nogen, der mistænker noget. 10 minutter. 10 minutter. Det kan vi godt. Venter bare. 10 minutter. 10 minutter. Hvorfor ligger Mette ned? Hun er morgen. Ja, hun fik for meget der i går. Hun er meget træt. Jeg synes bare, du skal lade din søster være. Du skal bare lade hende være, når hun går på dit værelse. Har I slået hende? Nej. Mette? Hvorfor vågner hun så ikke? Altså, Prøv, hun har drukket alt for meget i går, og det er hendes egen skyld. Egoistisk igen. hvad så det her? Det Hvad er det her? Det ligner et pilleglas. pilleglas. Men har Mette taget, er det jeres skyld? Nej, Har hun taget piller? hun har ikke taget piller. Mener du det? Kan det ikke det? Hun har jo ikke en puls, hun har jo... Nej, Hvad har I gjort? det er godt. I er nødt til at ringe til ambulancen, det bliver I nødt til. Nu! Der skal jo ske noget. Ja. Skat, ved du hvad, skat, ringer du ikke til ambulancen? Jo. Jeg tror, det her det er rigtig alvorligt. Men har du en telefon? Tag min, jeg kan ringe. Din mobil er konfiskeret indtil i morgen om dagen. Det ved du også. Uden at du godt. Nu. Du ringer. Jeg har en telefon liggende til. Ja. Ja, den ligger her. Ja, det vil jeg lige kommet i gang med. Hun lever, hun er slet ikke
Markus. Prøv at, Markus var en ulykke. Der er ikke en... Det kan vi ikke gøre noget ved, okay? Og nu Mette. Er jeg så den næste?